Der er ikke noget, han ikke kan. Det er manden, der kan alt. Stædighed, tænker jeg, måske er din bedste kvalitet. Stædighed? Altså det der nørderi, tænker jeg også kommer. Ja, jeg kan godt lide at nørde. De mødte hinanden på kokkeskolen. Hun er virkelig god til at få ting til at fungere. Og så er hun bare enormt grundig med det, hun laver. I 2002 begyndte de at dele hverdag sammen, og i dag driver de to caféer i Herning med bageri og kafferisteri. Der er jo forholdsvis kort fra tanke til handling, så det er ikke sådan, vi diskuterer de store forkromede ting bag. Altså. Og når man får en mulighed, så er det med at gribe den. En god mulighed bød sig, da biblioteket skulle flytte ind i midtbyen. Her ønskede man, at der skulle ligge en café sammen med alle bøgerne. Vi blev kontaktet, om vi kunne være interesseret i at give et bud på, hvordan. Og det var vi jo ikke. Vi synes en café skulle være. Og det var vi jo ikke, for vi havde slet ikke tid til det, for vi var lige midt i noget andet. Og så siger folk, vi kiggede begge to på hinanden og sagde kategorisk, at det skal vi ikke. Altså, vi blev nødt til at skrive, at det vi ikke er interesseret i. Men vi kunne selvfølgelig lige læse det der materiale, de har sendt med. Da vi sådan hver især havde siddet og kigget lidt på det materiale, der var hernede fra, der tror jeg, vi brugt. Måske en køretur hjem fra børnehaven til at lige blive enige om, og det skulle vi selvfølgelig. Det var jo faktisk dumt at være, for vi ledte jo alligevel efter stedet, hvor vi skulle sætte den kafferest op. Det kunne jo lige så godt være her, så man kan jo godt flette planerne sammen. Så en café blev til to for Mette Melgaard og Martin Herlak, som ikke går af vejen for udfordring og udvikling. I begyndelsen foregik det hele langt fra Herning Midtby. Det var egentlig Mette, der startede, mens hun stod i lære. Startede hun med at have et lille bageri ude i køkkenet. Mine forældre de var restauratører, og så brugte de ikke køkkenet om natten, så der kunne jeg jo godt bruge det. Men så blev man jo bidt af det skidt. Ja, man bliver jo lidt grebet af det. Og så skulle det jo prøves af. Ja. Og så fik vi et lille lokal herinde i byen, hvor vi så stadig bakke uden for byen, og så kørte ind til byen og pakkede ud og solgte og pakkede sammen igen og kørte hjem og bakte noget mere. Og startede forfra. Nu bager Mette i det, hun kalder Danmarks mindste bageri, inde i baglokalet af den ene af caféerne, alt imens Martin nørder med kaffe i caféen på biblioteket. Tilsammen har de et tæt parløb i forretningerne, uden at have skrevet en nøjagtig rollefordeling ned. Jamen, det er jo, når man kender hinanden, så ved man jo lige, hvor den skal stikkes hen. Jeg tænker ikke, det er noget, vi taler også særlig meget om. Det ved man lige. Den vil Martin gerne have, den her med rodekuverten. Den vil han bare helt vildt gerne have, den får han. Altså taget betragtning af, hvor mange timer vi arbejder sammen, så er det utrolig lidt, vi egentlig snakker om vores arbejde. For man kan sige, at siden den dag, vi lærte hinanden at kende, har vi arbejdet sammen. Så for os, der falder det jo helt naturligt. Og man har jo selvfølgelig, man har jo en eller anden rytme. Så man ved jo nærmest per instinkt, hvem der tager hvilken opgave. Og hvis ikke den bliver taget, så er det selvfølgelig med det skyld. Så er det hendes opgave. Det skulle jeg også lige til at sige. Altså, det var Martins skyld. Du ligner en på 60. Vi ses. Mette kalder Café Aroma for hendes dagligstue. Og hun kender de fleste, der kigger forbi. Men det er jo det hele handler om, tænker jeg. Det er jo ligesom at være hjemme. Det er jo, vi skal alle sammen være her. Det er hyggeligt. Fordi det er sådan et sted, man godt kan komme. Så det er jo ikke sådan et, det er jo ikke sådan et almindeligt job, hvor man bare arbejder. Så når arbejdet er som i en dagligstue, kan man spekulere på, hvornår man så føler, man holder fri. Nu? Ja. Det er jo sådan lidt udefinerbart, hvornår man lige har fri. Det smelter jo selvfølgelig lidt mere sammen, også fordi vi jo tit så sidder lige og arbejder lidt dem om aftenen på computeren. Men det er jo ikke sådan rigtig arbejde. Men det føles jo ikke rigtig som arbejde. Det er jo bare en del af det, man er. Mette og Martin har tre børn, som også er en del af dagligdagen på caféerne i Herning. Så stor er en skinke. Altså, der er jo sådan meget debat om hele det der travlt børnefamilie. Og der tænker jeg, der er jeg da glad for, at jeg ikke har et helt almindeligt arbejde, hvor jeg skal. Altså, der står man til regnskab over for en chef, her skal jeg jo trods alt kun stå til regnskab over for mig selv. Jeg tror, at børnene har jo lige så meget ejerforhold over for Aroma, han har sagt, som vi har, fordi for dem er det jo lige så naturligt. Altså, den store har jo været, det har de jo selvfølgelig alle sammen været med, siden hun var ikke ret gammel. Altså, der var en, der spurgte Laust, om han skulle være bager, når han blev stor, og så kigger han på hende, og så siger han, jeg er allerede bager. Så det var ikke noget at stile efter. Han var allerede bager. Så
Han er 3 år. Formlandmessen i MCH i Herning med over 12.000 gæster er et godt eksempel på en udfordring, som man ikke siger nej til, når man hedder Mette og Martin. Vi kom med på lavbud. Og så nogle gange så glemmer vi at tænke os om, og så sagde vi jo bare ja, uden vi vidste, hvad opgaven var. Og så måtte vi jo vokse. Der var ikke noget at gøre. Opgaven er at drive 2 caféer på messen. Personalet synes, det er super sjovt at komme ud i et andet setup og møde en masse forskellige mennesker herude. Her er der sådan lidt festivalstemning. Så vi bruger det sådan som en rød sammen tur. Vi gjorde os ikke de store overvejelser, hverken på det ene eller andet område. Vi tænkte, at selvfølgelig kan vi løse den opgave, og så var det fat i telefonen. Og altså, messerne siger jo, at vi kan, så kan vi selvfølgelig, fordi ja. Det ved de jo. Jamen, når det går vildt for os, så er der 107 i timen. Det er mange. Travlheden burde nok føles mere intens, når man oveni har et sygt barn med på job. Nej, jeg tænker tværtimod, altså, fordi det tager jo sådan naturligt tempoet ud af ting. Så er det jo rart, når manden elsker at lave god kaffe. Må vi få en kop kaffe? Ja. Tak. Og Martin nørder meget i kaffe, ude fra den store verden. Det er en kaffe fra Colombia, som er ret ny, at vi bruger til espresso. Det er en helt fantastisk, let filterkaffe. Altså i de sidste 7-8 år har jeg interesseret mig virkelig meget for kaffe. Så nu begynder den på den her poplyd. Man kan lige, den er meget, meget svær at høre. Og så er det jo, man kan sige, det er jo en stor naturlig del af vores dagligdag heroppe. Og eftersom vi interesserer os og bruger rigtig meget tid på mad generelt, altså, så har det altid været sådan en, i Danmark har det altid været en vildt overset råvare. Det er en virkelig fin sorteret kaffe. Og jeg er selvfølgelig spændt på at prøve den som espresso. Vi drikker alle sammen kaffe, og de fleste drikker simpelthen et produkt, der er så dårlig kvalitet, at du nok ikke kunne få nogen til at spise et produkt, der var tilsvarende dårlig kvalitet. Men når man står med sådan her, så forstår man jo også lidt om, hvorfor at god kaffe bare er virkelig dyr. Altså man skal jo tænke på, at hver eneste af de her bønner er jo op til flere gange blevet håndsorteret. Allerede af starten, allerede fra dengang det blev plukket på træ, og så hele vejen igennem processen. Martin rejser en del for at kunne følge kaffebønnerne hele vejen fra bønnerne i eksempelvis Guatemala til de lander i kaffeposen i Herning. Og vi gør en stor ære ud af at komme ud og eller dyd ud af at komme ud og møde den enkelte kaffebunden og rent faktisk handle med den bunden, vi synes, der kan levere den bedste kvalitet, så vi også kan sikre os, at den virkelig, virkelig høje pris, vi giver for vores kaffe, den rent faktisk også kommer den mand til gode, eller den familie til gode, der har fremstillet det her produkt. Når man vokser som virksomhed og aldrig er bleg for en udfordring, kunne man til gengæld være bange for den økonomiske risiko, der også vokser i takt med udfordringerne. Hvad er det værste, der kan ske? Kan ikke ske noget? Vi har også stadigvæk hinanden og ungerne, så det er faktisk ikke noget, vi bruger det store tid på, nej. Vi bruger meget tid på, om det, vi foretager os, giver en god mavefornemmelse.